velkommen til anden vlog her i Sydafrika i en lidt anden setting. Vi er jo vi er kommet på safari. Eller det vil sige, vi skal på safari om halvanden times tid. Vi har jo brugt det meste af dagen på at komme herud. Det har jo taget knap 6 timer, tror jeg. Vi er jo sådan kørt lidt mere østpå fra Cape Town og 500-600 km østpå for at komme hertil, hvor vi har safari i aften kl. 17. Og så har vi safari igen morgen tidlig til solopgang. Ja, og vi sidder lige nu i, vi er lige tjekket ind her i vores rigtig dejlige hytte. Altså vi bliver nødt til at nive os selv i armen. Det er simpelthen... Er det virkelig? Så fantastisk. Det er virkelig sådan et øjeblik. Sådan, er det her virkelig? Altså vi kan virkelig sidde og se ud over savannen og se zebra og elefanter. Og så har vi fået en fantastisk hytte, og der ligger små hytter rundt omkring os. Og så er jeg også, hvor der også bor andre gæster. Så planen er nu, at jeg tror lige, jeg vil op og have et dyb op i poolen. Det er jo den første pool, siden vi er kommet til Sydafrika. Så kan det være, når man kommer tilbage, at der er lige 2 kopper kaffe klar. Det er ikke sikkert. Sådan en rigtig stenalderholdning. Så kan far lige hoppe op i poolen, og så kan mutter i huset her, så kan hun lige lave en kop kaffe til jer tilbage. Ja. Det er en god fordeling. Ja, ja, det synes jeg også. Så lyder det helt passende. Så det synes jeg, du skal gøre. Det skal jeg nok lave 2 kopper kaffe. Så fik vi skiftet til safari-tøj. Ja, vi gjorde så. Og så også små solcreme på. Ja, det er altså også vigtigt. Det var også vigtigt. Vi har været forbi at købe faktor 50, fordi at faktor 30 og faktor 15, vi havde med, det var ikke nok. Så og vi fik en kop kaffe, eller jeg lavede kaffe til Jonas, mens han var i poolen. Ja da. Ja da. Det var mega dejligt. Det var godt lige med en kop kaffe, det har man slet ikke fået i dag. Vi skal op og møde de andre nu her. Vi skal vores første safari-tur, den starter jo lige om snart. Det gør den. Så det bliver mega spændende. Godt at være på safari. Det er helt vildt godt at være på safari. Hvad har vi fået set indtil videre? Vi har fået set næsehorn nu, og elefanter, zebra, en strus, der var rigtig, rigtig tæt på. Et buffalo. Et helt buffalo. Crew. Det var også fedt. Ja. Så du siger jo, at din yndlingsdyr på savannen, det er din zebra og giraffen. Det er faktisk alle sammen. Men nu er det blevet alle sammen. Ja. Ja. De gør nok søde alle sammen. Det er de bare. Ja. Så vi... Vi kører hastigt videre til næste dyr. Det ved jeg faktisk ikke, hvad det er. Det gør det er. Ja. Men så nyder vi jo bare udsigten imens. Ja. Det er bare helt fantastisk. Og det er bare det sødeste hold, vi er sammen med her. Det er vi virkelig. Vi er kommet tilbage fra vores første safari-tur her fra Game Lodgen. Ja. Det var jo en helt vildt fantastisk oplevelse. Virkelig en til gemmerne. Vi har heldigvis en safari-tur mere i vente i morgen. Tidligt, det bliver dejligt. Nu skal vi op og vælge, hvilken hovedret vi kunne tænke os til aftensmad. Der er en træretters menu i vente. Og så var det jo virkelig hyggeligt arrangeret, at man fik et lille picnic eller et lille stop på turen derude. At vi lige fik en kold forfriskning. Og den kom på et rigtig godt sted, sådan lige en aftensmad lige... her, hvor den lette sult var begyndt at komme. Så det var helt fint. Og en lille appetizer fra det lækre køkken herinde. Vi er kommet ned på værelserne nu, lige efter vi har spist en fuldstændig overdådig menu sammen med alle dem, vi rejser med. Det var virkelig hyggeligt. Vi har sat vores alarmer til kl. 6 i morgen tidlig, så vi kan komme ud og se solopgang ud på vores terrasse, inden vi skal mødes med de andre kl. 6:45. Og så vi jo, at der var morgenkåber inde i skabene også. Det er jo altid glædeligt. Vi elsker morgenkåber. Så dem skal vi have på i morgen. Ja, drikke en kop morgenkaffe, inden vi skal... Vi skal afsted i morgen kl. 7. Og bare vi vil sige godnat. Ja. Og så ses vi i morgen tidlig. Det gør vi i podcasten med os, så vi er klar til i morgen tidlig. Så godt. Så godt. Godmorgen. Godmorgen. Klokken er 6. Ja. Og solen burde være stået op. Eller den er stået op, men der er gråt. Der er lidt gråt og diset. Og lidt windy. Ja. Så nu sidder vi bare lige her på terrassen og er ved at vågne ved alle fuglefløjt og lyde, der er helt stille. Så om kvarter skal vi op. Nej, om en halv time er det vel? Ja. Skal vi op og møde de andre til morgenkaffe
og så skal vi ud og køre safari igen, som vi snakker om i går aftes. Ja. Og lige se de sidste dyr, vi ikke fik set i går. Ja. Men ellers så skal vi jo allerede ned og pakke vores ting. Så skal vi forlade Paradise. Ej, så skal vi ned og pakke vores ting, og så skal vi tilbage til Cape Town senere. Mm. Så det er man allerede lidt deprimeret over, fordi der er nok dejligt herude. Ja, men det havde været skønt, at der lige havde været solopgang og alt det her, som vi havde håbet på. Men jamen, det var jo anden og sidste safari, vi var på nu her. Simpelthen, og allerede. Og vi har fået spist morgenmad og ordnet de sidste ting, inden vi skal tjekke ud nu her. Men i forhold til safari-turen her, så har vi jo egentlig opnået the big five. Ja, vi fik set dem alle fem. Vi fik set alle fem, som... som jo er næsehorn, elefanter, bøfler, gepard og løve. Sagde jeg det som det første? Nej. Vi var ikke alle de fem. Ja. Så kom vi simpelthen tilbage til... Må jeg lige sige? Ikke så, eller hvad? Er det det, du vil sige? Ja. Var det det? Ja. Okay. Det var faktisk det, jeg ville sige. Jeg tænkte nok, det var det. Ja. Tænk, hold op. Jeg tænkte, vi skal sige, at... noget andet end så. Ja. Vi er nu kommet tilbage til Cape Town efter en rigtig lang køretur, måske man skulle nok sagt. Alt for lang. Meget, meget lang. Så vi er tilbage i Cape Town nu, og det er super skønt. Indlogeret på hotellet igen, og kan bare flade ud. Vi skal jo allerede på tur igen i morgen. Ja. Vi skal jo på vingårdstur. Vi skal ud på 4 forskellige vingårde i morgen. Vi kan ikke få nok vin. Det er, altså inden vi tog afsted, der sagde jeg, at jeg kommer til at stå med et glas vin hver dag. Det har jeg ikke helt overholdt, men... Så der er meget, der skal indhentes. Og det er jo i morgen, der er mulighed for det. Jeg tænker, at vi ses i morgen til en ny spændende dag, og så vil vi sige godnat. Det vil vi. Godmorgen. En ny dag her på vloggen, hvor vi har bevæget os ud på vinfarmen. Ja, vi er nu på den første vingård ud af 4, vi skal i løbet af dagen. Og der venter en masse lækre vin, både hvidvin og rødvin, og noget ost, tror jeg også, vi skal have. Ja, klokken den er jo lidt i 10 kun om morgenen hernede, så det taler vi om. Det er jo lidt tidligt, det er tidligt, at man skal smage på en masse vin. Det, så tidligt har man godt nok aldrig drukket så meget vin før, men... det tager vi også med. Det er også en oplevelse at prøve. Men det er et helt område med en masse vingård, der ligger sådan som perler på en snor hernede af, og vinmarker ud over ud i horisonten og sådan nogle ting. Så det er virkelig idyllisk også at være her. Vi fik simpelthen lige smagt på en masse gode hårdere æren der. Hallo. Nå, undskyld. Blev distraheret som 4-årig. Vi fik lige smagt på en masse gode vine her, som I kunne se, og nogle oste også, og det var simpelthen så lækkert. Så det er, at man drikker en lille tår vin, og så smager man osten, og så drikker man tår vin igen, og så får man sådan en speciel oplevelse, eller så man får den der gode oplevelse i hvert fald. Ja, nemlig, hvor sådan ost og vin, det er tilpasset hinanden. Det er jo bare lækkert, der er tænkt over det. Det er det. Vi bevæger os stille ned mod bilen nu, fordi nu går turen videre til vingård nummer 2 ud af 4. Så det bliver spændende at se, hvad næste vingård byder på, og hvad vi skal smage der. Men det var jo 4. og sidste vingård for i dag. Det var det bare 17-18. Glas vin senere, selvfølgelig ikke hele glas vin, men vi har fået rigtig meget vin. Vi har i hvert fald smagt på meget vin, vi siger det sådan. Så jeg var allerede færdig sådan på sidste vingård, vi var, tror jeg, der havde jeg fået nok. Jeg prøvede at hænge i til sidst. Man skal jo lige smage. Ja. Men nu er jeg også mættet i vin,
Men så alle de billeder og videoer, jeg har set, er fra de sidste vingårde, som vi ikke fik filmet fra, fordi at, vi tænkte, det vil blive nok lige lovlig meget at, at skulle filme og sådan nogle ting. Så det har vi bare lavet sådan en små klip, så I kunne se fra dem også. Så I har fået sådan en sammenklipning af alle fire vingårde jo. Så nu går turen tilbage til Cape Town. Det er ikke, fordi vi er så langt fra Cape Town, men en lille køretur, og så er vi tilbage igen. Jeg vil jo egentlig også sige tusind tak, for at I vil se med i den her vlog, både fra safari-tur, vi var på, og nu vores vingårdstur. Det har været en fornøjelse, og ja, som altid faktisk, synes jeg, og altid hyggeligt. Det har virkelig været tre begivenhedsrige døgn. Ja. Og tusind tak, fordi I vil se med på dem. Jeg håber, I har hygget jer lige så meget med at se det, som vi har haft med at lave det. Og lave det til jer. Så igen, tusind tak, fordi I har set med, og så ses vi bare i vores næste vlog. Det gør vi.